tilbage, og i dag der skal vi faktisk lave en ting, som forbløffer rigtig, rigtig mange mennesker. Nu det, jeg har taget her, det hedder en torskeløgn, det er selve nakken, og den vil man normalt bruge i ovnen, men i dag der skal vi altså lave fiskefrikadeller af den. Og det her lille trick her, det er jo sådan egentlig rigtig simpelt. Det handler om faktisk at få det hakket meget fint med en kniv. Og jo finere man gør det, det er klart, jo finere frikadelle får man også. Men der sker altså ikke noget ved, at den er grovhakket. Man behøver ikke. Det er ikke nødvendigt for en, at man står derhjemme og har en kødhakker eller noget som helst for at gøre det her. Man skal altså bare bruge kniv. Hvis man har mere fisk, og man laver burger for eksempel, så kan man også bruge det her trick. Man kommer det i en skål, og så skal vi have fat i korn herovre. Der er nemlig salt i, og det er meget vigtigt, fordi salt, det må faktisk godt være fint salt. Nu bruger jeg grov i dag. Er med til at binde. Sådan der. Så kommer jeg lidt, det skal man huske, lidt grøntsager i. Lidt løg. Og så skal man egentlig bare sørge for at få vendt det her rigtig, rigtig godt. Og blive ved indtil det sådan binder rigtig godt med salten. Jeg må godt bruge hænderne. Også for at skabe lidt struktur. Jeg bruger lidt havregryn her. Der kunne man bruge nogle andre form for... Ja, man kan bruge nogle sesamfrø eller et eller andet, for også at få det til at give noget struktur ind i her. Men I kan se, jo mere man presser det her, så får man faktisk til sidst, ligesom man har kjøtboller, så bare på fisk. Og så vender man den lige hurtigt i æg. Det behøver man ikke gøre. Man kan sagtens smide den på panden uden, men jeg kan godt lide, at den lige får sådan en lille panering her. Så samtidig får I lige med her. Det her, det er kæben. Selve kæbestykket på torsken. Det har jeg revet af tidligere, da jeg skulle koge fond. Og den panerer jeg lige så. Sådan her. Så skal det på panden. Og så skal det egentlig bare steges til frikadellen her, til den er tilberedt i midten. Og vingen her, til den er godt gyldenbrun. Ingen fløde. Det er sundt. Det er ren fisk. Fiskefrikadelle. Prøv at forestille dig sådan en her i en burger. Og det her, prøv at se her engang, det er altså ligesom en kyllingeving, masser af kød at bide af. Så får du altså nogle rigtig, rigtig imponerede gæster. Det er nemt, det er billigt, det er verdensklasse. Sådan skal det være. Kender du den her fisk? Det tror jeg ikke, du gør. Og jeg siger heller ikke, hvad det er. Men det kan du lære. Kend din fisk til ved Aarhus. Ses vi? Det tror jeg nok, vi gør.